Når guldsmed dukker op af mosen som idéer. Når de milde, junivarme skovvinde blæser krystallerne frem over Gribsø. Når studene søger mod skovbrynet. Når midsommerens dråber hænger løst. Og når sorte sommerskyer truer med tunge, korte himmelfald. Så drikker vi af kilden. Hovedet under vand. Både i sø og på land. Vi rejser i mosen. Mor Grib og flyvesalver med. Vi svæver mellem dråberne, og himmel og skovsø står i et. Juniregn. Tæpper af vand falder på tør jord. Voksevand i vækstsæson. Helligt vand fra sorte sommerskyer. Mosset gisper. Rødderne vrider sig. Ens bark er næsten sort nu. Floder i fugerne. Bombardementer af tunge dråber fra oven og eksplosioner af duft og støv fra neden. Kan du høre den? Den larmende indre stilhed. Det er som om, at vi bliver mere stille, når der falder regn. Når himlen snakker, lytter vi. Tavse. Tavse rev lytter. Stilhed giver dig vinger. Ved du, hvad jeg mener? Hele lortet vibrerer, mand. Ved du, hvad jeg mener? Der er stilhed mellem ordene. Sandheden lever mellem dråberne, mellem linjerne. En enkelt sprække er nok. Ind og op. Ses på den anden side. Det lyster nu. Kort og godt. Klassisk juni himmelfald. Fra Fruebjerg kan vi se regngardiner i horisonten over Aresø i vest. Vi flyver af Gribsø til. Tilbage i kroppen. Tilbage til verden. Jorden kalder. Skoven er vågnet. Jeg skulle hilse fra Grænskoven og sige, at der er myg nok til alle herude lige nu. Det har regnet rigtig meget de sidste par dage, så jeg er gået ud for at se, hvordan det påvirker skoven. Altså, hvad er juniregn for noget? Den er jo anderledes end efterårets piskende slagregn og forårets sådan livgivende startskudsregn, ikke? Sommerregn ankommer jo til et landskab, der allerede er i fuld gang. Det kommer ligesom til markedspladsen, hvor det allerede kribler med leben. Der handles og byttes og hentes og dræbes og stjæles og fotosynteseres derudad, ikke? Træk vand op og vand ud. Byt næringsstoffer under jorden via hemmelige kanaler. Penge under bordet. Svammenes transportlinjer er rødglødende. Og hele landskabet sukker efter vand, fordi alle er i vækstmodus. Jeg har hørt, at de kloge koner i gamle dage hentede sommervand til flyvesalver og vanddrivende eller gynækologiske eller helende og magiske salver og trylledrikke og den slags. Når regnen så ramte bladene, så fik vandet ligesom egenskaberne fra planterne. Så de havde spande og flasker med og stillede dem under løvefod og hyld og ask og birk og og sådan noget, ikke? For ligesom at høste den her kombinerede energi fra himlen og skoven. På nettet står der faktisk, at videnskaben bekræfter, at vandets sammensætning ændrer sig målbart, fordi det opløser olier og andre stoffer, som det trækker med sig, ikke? Så efter at have været i kontakt med planten, får vandet rent faktisk en anden kemisk profil og en anden smag og duft end rent destilleret vand. I Matas kan du købe birkedug som gel, vidste du det? De har desværre ikke stor Gribsø body lotion endnu. Man siger, der lå et nonnekloster herude ved Gribsø engang. Men nonnerne var åbenbart mere interesseret i munkene i Esrum, så de højere magter lod klosteret synke ned på bunden af søen. Og man kan stadig høre klokkerne på en stille sommerdag, siger de gamle. Men altså, jeg er overrasket over, hvor godt skoven absorberer vandet herude. Det er sgu ret genialt. Der er sådan enkelte steder, hvor der er mudder, og man kan se, at græsset er grønnere i lavningerne. Og vandet er løbet ned af Fruebjerg indtil i morges, kan man se. Nu er resterne af de her små mikrofloder ligesom tørret helt ind, men
I forhold til mængden af vand de sidste par dage og uger, så lader det sgu til, at Grib har rimelig godt styr på drænsituationen. Moserne ligger lavt, og fruekilder er stadig tør. Det er faktisk noget, jeg godt kan lide ved regnen i skoven. Den tvinger en til at lytte på en eller anden måde. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har bare lagt mærke til, at de fleste af os bliver mere stille og kigger mere op, når det regner. Det tror jeg godt for os.